3-3 i sidste uge med en sen scoring af Bender. Nu er de så på hjemmebane. Rosenborg mod Sandefjord. Det er vel en kamp, de skal vinde, Jakob. Det er en kamp, de skal vinde, det tror jeg også, de gør. De vandt 3-0 i udkampen, og Rosenborg er endnu stærkere hjemme. Sandefjord er langt ringere på udebane. Asian Handicap minus 2-33. Jeg leder godt med nogle mål. Jeg skal have Bender til at score og Rosenborg til at vinde. Så kommer vi op på den festlige side af odds 2. Monique, han får lov til at starte endnu, når han kommer ind og bliver helten senest. Bender scorer, og Rosenborg vinder sikkert.